Vi tjekker jo moden ud, hvordan den kommer til at blive om et halvt års tid. Og til at hjælpe med det, der har jeg allieret mig med Eik nu, som blandt andet er designer for Rubber Dog. Eik, det her, det er dit værk, kan man sige. Ja. Hvis vi skal tale lidt om, hvad det er for noget fodtøj, vi skal gå i om et halvt års tid. Jamen altså, jeg håber jo på, at til næste sommer, nu har vi august, ikke nu? Så til næste sommer, det er jo den starter allerede i februar-marts, hvor vi leverer varer ud. Der håber jeg stærkt på, at folk stadigvæk vil købe min Los Thrillers, som er den her, det I ser her. Det er de nye prints, I kan se her. Det er det, der kommer på markedet næste sæson. Hvor vi kører lidt retro, sådan lidt punk-farver, ikke? Du kan se en sort med en grøn stribe, ikke? Som er lidt punk, og vi har lavet den der partisaner-tørklæde, som mange har været glade ved at rende rundt ved de sidste par vintre, ikke? Har vi lavet den på sko, som er helt nyt, ikke? Kører noget zebra-print, ikke? Men vi sælger bare, altså traditionelt sælger vi bare flest ensfarvet, ikke? Og den er dejlig sommersko, det er en dejlig sommersko. Jeg synes, den er hyggelig til at få rundt i, og jeg har nogle gode historier, ikke? Jeg er ved at bygge en skole til mine arbejderes børn, faktisk, nede i Bangladesh, som jeg synes er en sjov lille ting ved siden af til at fortælle ude i butikkerne, ikke? Og så folk, de har en god smag i munden, ikke, når de går rundt i de her sko i hvert fald. Det var fantastisk. Ja. Det kunne jeg forestille mig virkelig noget, der rykker for dem. Altså forskellen på nærmest. Jamen, det er dejligt at kunne gøre sådan nogle ting, ikke? Fordi når du er i sådan en uland som Bangladesh, eller det kunne være i Afrika, ikke? Så har de meget lidt, ikke? Og de har jo ingen penge, ikke? Og de tjener heller ikke særlig mange penge. Sådan er det. Det er jo der er markedskræfter, ikke? Og de har en lav løn, ikke? Men når jeg kan gå ind og supporte dem, ikke? Ved at give dem en skole og ved at give dem nogle penge tilbage til arbejderne, så er jeg med til at gøre noget i hvert fald, ikke? Og det synes jeg er fedt at kunne gøre. Nu går du rigtig langt frem i tiden. Inden da, så kunne jeg måske godt tænke mig lige at bare tage... Det er jo for os andre, der kigger vi jo. Der er vinter det næste, der kommer. Ja, selvfølgelig. Der ved jeg godt, I er længere fremme. Den her ved jeg, du har god succes med. Blandt andet nogle af de kendte, nogle af dine celebre venner i USA. Må jeg lige prøve, hvis kameramanden lige bliver stående her, må jeg tage det ned af... Ja, det gør det bare. Prøv lige at se det her. Ikke? Det er Paris, som vi kender. Hvad med så lærer det bedre? Her kameramanden. Jamen, jeg har haft nogle gode, jeg har været heldig, og jeg bor i LA jo til daglig. LA, hvor Hollywood ligger, ikke? Og jeg har været heldig med at få nogle af celebrities'ene som Paris og Lindsay Lohan, Jessica Alba og så videre til at have min seng på, ikke? Man møder dem selvfølgelig, når man går i byen derovre, ikke? Og så hvis de er glade for, de synes det er fede ting, så tager de dem på, ikke? Og det har været heldig til at få dem til at kunne gøre, ikke? Det er sådan lidt moonbooten møder den klassiske skolegårdsstøvle. Ja. Altså, jeg fandt på den sko nogle år siden, 2 år siden, for at være helt præcis. Og det er en traditionel gammel en børnestøvle, kan du sige, ikke? Og den er simpelthen så grim, så den er super fed, ikke? Det er det handler om. Det synes jeg, den er. Det er helt ærligt. Den er så grim, så den er super fed, ikke? Ja. Og det er det, jeg synes, der er sjovt at lave nogle ting, som folk ikke har set i lang tid, ikke? Og så reproducere dem i nogle mærkelige materialer og virkelig bare hive fat i tingene igen, ikke? Og det jeg har gjort godt med den her, ikke? Og den er super dejlig, ikke? Det er en super fed støvle, og du kan have den på, pigerne kan den på til stramme jeans, i LA går de med nederdel, ikke? Og snowjoggers. Er den også til fyren? Vi laver den også til fyre, jeg elsker at gå den, men vi har ikke helt fået fat i fyremarkedet nu. Fyrene tager lidt længere tid generelt, ikke? De er lige en sæson bag. Er det specielt dansk, eller er det... Det er over hele verden. Altså, du kan se, altså, pigerne er bare en sæson forud, ikke? De er så lidt over forud, sådan er det tit. Og så drengene tager det lige. Drengene er ikke så villige til at skille sig ud, ikke? Sådan er det tit ikke, for så er de bare sådan, så er du for mærkelig, bliver drillet i skolen og sådan noget, ikke? Men det gælder jo om at skille sig ud, ikke? Fordi det er den eneste måde at komme frem i livet, ikke? Det er, hvis man er lidt mærkelig, ikke? Det synes jeg i hvert fald er sjovt. Så de er bare kommet i gang, drenge. Så altså til vinter, der hedder den børnestøvler i lakfarver. Ja. Moonbooten møder børnestøvlen. Lige præcis. Så er man hot. Ja, det er det hotte, det der. Den er noteret. Jeg skal lige overvinde det, men så skal jeg nok komme derhen. Vi skal nok få smidt dig sådan et par sorte lakstøvler, ikke? Det var frækt. Jamen, tak for det. Selv tak. Jo tak, her går det rigtig godt. Vi vender selvfølgelig tilbage til dig lidt senere, men nu skal vi have et blogcheck. Som i dag handler om Lumidee. Ja, og det er jo altså fordi, at Lumidee, hun er en af de mange kunstnere, der kommer og optræder til vores kæmpe koncert den 24. september i Tivoli. Og vi skal se, hvad I har skrevet inde på thevoicetv.dk inde under vores blog til, at Lumidee, hun kommer. Tager du den første? Det gør jeg. Den kommer fra Gypsy, der står, Lumidee svæver det for fedt. Det kunne ikke blive bedre, og Coolio, han er da også bare for fed. Glæder mig vildt meget. Hihi. Ja, og så har vi altså Rubina, som skriver, helt sikkert, sådan skulle det være.
Det er da bare for fedt, at Lumidee og Coolio kommer. Glæder mig seriøst til koncerten. Kan ikke vente. Coolio og Lumidee besvimer snart. Kys The Voice. Og det synes jeg var nogle rigtig fine kommentarer. Folk er glade for, at Lumidee dukker op. Og håber, der er mange, der skriver, at de håber, hun laver den der som hun lavede til at starte. Jeg håber, hun spiller den der sang, som var slagsangen til, jeg tror det var VM i 2002. Hvad er det? Syng lige lidt. Det var med Fatman Scoop. Hvordan Søren var det nu, den gik? Jeg ved godt, hvad det er for en. Okay. Og jeg kunne godt tænke mig, hun lavede det She's Like the Wind. Hvem ved, det kan jo være, hun tog Tony Sunshine med. Det kan man jo aldrig vide. Men i hvert fald, så kommer hun til vores koncert. Og apropos vores koncert, så skal det faktisk handle om den lige om et øjeblik. Fordi vi har jo haft en konkurrence kørende, det har vi stadig. Men lige om lidt skal vi ringe til en heldig vinder af 2 stykker VIP-billetter til koncerten den 24. september.